så meget i banken, så. Hvor er du fra den fra? Det sagde jeg jo. Jeg ville ikke gå i det selskab, uden jeg havde en pels. Hvorfor skal jeg være den eneste, der ikke har? Har du købt? Tror du, man kan lege? Så nemmer. Ligesom dit kjolesæt her. Der var nu mange pletter på. Jamen, du må være fra forstanden. Ja, brug din, lille Karl. Brug du din. Tror du, man kan få sådan en på afbetaling, var 10 kroner om måneden? Nej, hvad gjorde jeg? Jeg gik ind i den fineste forretning. Jeg har haft den dejligste form der. Jeg tror, jeg har prøvet over 200 pelse for så at bestemme mig til denne her. Ja, det vil sige, altså, min mand skulle jo først se den, ikke sant? Og han bestemmer jo alting, og bla bla bla. Vi sender tilbage i morgen, ikke? Jeg troede, at min sanden... Vi kan godt lade være, hvis du vil have sendt tilbage. Ja, hvis du absolut synes, ikke? Det er lige om Gerda er kommet. Gerda? Er Gerda heller ikke? Jamen, vi skal jo gå om en halv times tid. Nå. Klar. Kom med dig, Bill. Skynd dig nu lidt. Du skal jo også barberes. Ja. Ja, selvfølgelig. Til at sige, det behøves ikke. Skal du ikke læse på? Jo, selvfølgelig skal jeg læse på. Ja, hvad er der dog med dig, Karl? Hvad er der? Jeg går ikke med i aften. Men går du ikke med? Jeg kan ikke. Jeg er jamen, syg. Er du syg? Klar. Har vi ikke haft det godt? Har vi ikke været glade med hinanden? Det må du tænke på nu. Jamen, hvad er det, Karl? Jamen, så sig det dog. Jeg har bedraget. Bedraget? Taget af kassen i banken. Ja. Karl. I morgen kl. 12 er der revision. Og hvis pengene ikke er der til den tid, så vil du ikke give mig den hold klar. Hvad er det? 4.000 kroner. Ja. Dem fra i sommer, som jeg sagde, lånte hos Berggren. Det var ikke sandt. Jeg tog dem. Og Carl, jeg er lidt sindigt, jeg ved det, men... Det var jo for Gerdas skyld. Jeg havde jo så bestemt håbet at få den stilling som kontorchef, og hvis de faktisk ikke havde brudt deres ord for at trukke Mortensen, så havde jeg med lethed kunnet dække. Jeg har i eftermiddags forsøgt at fremskaffe beløbet. Jeg har været hos Berggren og andre, uden selvfølgelig at fortælle sagens rette sammenhæng. Men ingen af dem kunne eller ville. Clara, hjælp mig. Jeg er så tom i mit hoved. Træt. Min stærke Clara, hjælp mig.